Kokkens datter. Gamle Dr. Jacques sagde til mig en dag med sin fortrolige, dæmpede stemme, den hvormed han altid forsøgte at sælge noget til mig, eller fortælle mig et eller andet fortroligt. Det er en smuk datter, din kok har. Det var ikke en særlig uskyldig bemærkning, og den fik mig til at lægge mærke til hende næste gang hun kom hjem fra skole. Hun var en stor pige, lange ben, store bryster, et bredt ansigt med en fyldig næse og sanselige læber. Ikke lang tid senere blev hun min elskerinde. Det var i 1995. Jeg tager kokkens datter, når jeg vil. Det er min ret. Jeg kan have hende, som jeg vil. Hun klæder sig af her i The Master Bedroom, mens hendes mor er ved at gøre klar til aftensmåltidet, eller er i gang med at stryge mine skjorter ude i gården. Jeg mærker efter, om hendes kusse er våd. Det er den. Hun er klar, og jeg kan tage hende uden forspil. Hun venter altid på, hvad jeg har lyst til. Hun indtager en stilling på knæ på sengen. En slags venteposition. Jeg vender hende rundt, lægger hende ned på ryggen, og hun spreder benene. Jeg lægger mig ved siden af hende, vender hendes ryg mod mig, trænger ind i hende bagfra. Holder hendes bryster. Hun har en vidunderlig kusse. Hun lukker øjnene og stønner. Jeg støder langsomt og dybt. Holder pausen og støder igen. Mit egentlige møde med hende fandt sted i swimmingpoolen. Kort tid efter Dr. Jacques havde gjort mig opmærksom på hende. Hun legede i den sammen med en veninde. Hun var 17 år. De havde den leg, at de ville svømme ganske tæt på mig og røre mig. Jeg greb fat i hende under vandet, hvor alt er tilladt, og kærtegnede hende mellem benene. Hun så på mig med et forbavset smil i øjnene. Hun svømmede væk og kom tilbage et øjeblik efter. Den hemmelighed kunne hun godt lide. Jeg tog hendes hånd under vandet og førte den ned til min stive pik. Det var pludselig en ret konkret hemmelighed. Jeg holdt hende fast i hendes fod. Det var en ophidsende leg. Hun sprællede for at befri sig. Veninden lå, og det hele var antydning og tegn. Godt nok var vandet klart, men under vandoverfladen var der et hemmeligt spil. Jeg sagde til hende, at jeg godt kunne tænke mig at lære kreolsk. Hun sagde, at hun gerne ville lære mig det. Jeg sagde, at hun kunne komme op hos mig, så kunne vi begynde. Jeg forlod poolen, gik op til mig selv. Jeg kunne dårligt vente. Lidt senere kom hun op ad trappen i sin tynde bomuldskjole. Jeg forsøgte at tage hende ind til mig. Hun smilede og slap ud af mine arme, ind i et andet rum. Jeg forfulgte hende, løftede hendes kjole op og kyssede hendes mave. Hun slap igen ud. Jeg tog hende om skuldrene og førte hende ind i badeværelset. Der holdt jeg hende ind mod væggen, og pludselig slappede hun fuldstændig af og kyssede mig heftigt.